Vi skal prøve at se lidt nærmere på, hvordan man kan bestemme en erstatningsmodstand, når man har fået givet et eller andet kredsløb af forskellige modstande. Det er et lidt større eksempel, vi skal i gang med her. Så jeg har først lavet en tegning over, hvordan kredsløbet ser ud. Det er sådan her. Ups. Og så tegner jeg lige ind, hvad de forskellige modstande hedder. Så jeg har et eller andet, jeg kan henvise til, at det er den første modstand, det er den fjerde modstand, og så videre. Så det er bare R1, R2 og op til R7. Så langt, så godt. Så er det en, at man nu tager det her kredsløb, og så finder man de steder, hvor ting er koblet enten i serie, eller så koblet parallelt. Så vi skal finde serielt eller parallelt koblet modstande. Og hver eneste gang vi finder sådan en eller flere, der er sat på den måde, så finder vi erstatningsmodstanden for det. Så vi har vores kredsløb heroppe til at starte med, og så kan vi prøve at se, om vi kan finde noget. Vi får gøre det lidt lettere. Og så tager jeg lige en kopi af det her for at sætte ind hernede. Så langt så godt, så er det. Så kan vi prøve at markere, hvad der er hvad. Eller vi kan prøve at gå på jagt efter det, vi er ude efter. Så for eksempel noget, der er koblet i serie, eller noget, der er koblet parallelt. Og der er to steder, jeg kan se, der er noget, der er koblet i serie. Der er R1 og R2, og der er R5 og R6, der begge er koblet i serie. Så hvis jeg i stedet for R1 og R2, så sætter jeg en modstand. R8 må det så være i stedet for. Så har vi at... Så tilbage til vores normale farve. R1 plus R2. Når det er en seriel kobling, så for at finde erstatningsmodstanden, så skal vi lægge modstanden af de her to modstande sammen, og så finder vi erstatningsmodstanden. Det vil sige, at fra vi havde det her kredsløb, så indsætter vi lige den her over siden af, hvor vi har rettet tingene til. Og så må jeg så se, hvordan det kommer til at hænge. Så vi tager lige viskelæder frem. Det var ikke den, jeg ville. Det var bare... Nu skal jeg lige have... Sådan der. Computeren driller lige et øjeblik. Så nu får jeg lige slettet det, der var der før. Sådan der. Med R1 og R2, og så i stedet for, så tegner jeg nu, at vi har en modstand her. I stedet for de to, der var seriekoblet, den kalder jeg nu for R8. Sådan der. Og udover R8, jamen, så har jeg også et udtryk for, hvordan R8 ser ud. Så det kan vi regne videre på bagefter. Og tilsvarende kunne jeg gøre det her med R5 og R6. Så sådan der. Så må det blive til R9. Så vi har fundet to seriekoblede modstande, R1 og R2, erstattet dem med R8. Vi har fundet R5 og R6 og erstattet dem med R9. Så nu har vi det kredsløb, der ser ud som det her over, hvor vi ved, at R8 det er lige med summen af R1 plus R2. Og vi ved også, at R9, da det også var en seriekobling, så skal det så være summen af R5 og R6.
fordi det er de to ting, vi har koblet sammen. Så langt så godt. Så kan vi prøve at lave samme nummer, bare med parallelle koblinger, og se om vi kan finde noget, vi kan gøre en anelse simplere. Og ja, det kan vi sørge med. Men igen, jeg starter lige med at tage en kopi af det her. Sådan der. Fordi ellers så bliver det lige en tand for rodet at arbejde videre med. Så så langt så godt. Ja, vi gør det sådan her. Og så kan vi så gå ind og markere, hvad er hvad. Fordi nu har vi, at R8 og R4, de faktisk er sat op i en parallel kobling, og tilsvarende med R3 og R9. Så jamen lad os prøve at sætte dem sammen, og se hvad der sker. Så i stedet for det kredsløb, vi startede med, så er vi nu nede på noget, der ser ud på den her måde. Nej, det er efterhånden så simpelt, at det tegner jeg lige forfra, fordi så bliver vi ikke forvirret igen. Så vi har vores batteri herovre. Og så i stedet for R8 og R4, så kommer der en ny modstand. Vi kan kalde den for R10. Sådan der. R10, som er koblet ned til, det må så blive R11. Der løber tilbage til batteriet, og ved siden af den sidder R7 herover, som den har gjort hele tiden. Sådan der. Og så mangler jeg at finde ud af, jamen, hvordan hænger R10 sammen med de to modstande herover. Og hvis vi prøver at se nærmere på vores regneregler for parallelt koblet modstand, så ved vi, at 1 over R10, altså erstatning, 1 over erstatningsmodstanden skal være det samme som 1 over de modstande, der er en del af parallelt kobling, så vi har R8. Eller 1 over R8 og 1 over R4 for den ene, og tilsvarende for den anden har vi det her udtryk. Og så R3 plus 1 over R9. Så langt så godt. Så har vi fået sat de to ting sammen. Nu har vi et endnu simplere kredsløb, og sådan kan vi faktisk fortsætte, indtil vi er helt i mål. Så lad os bare prøve at gøre det. Men jeg løber tør for plads i den her side, så vi tager den her, kopierer og sætter ind hernede et passende sted. Det kunne være her. Og så finder vi igen. Jamen, hvor har vi noget vi kender? Der er en seriekobling her. Og når vi har en seriekobling, jamen så kan vi igen finde en erstatningsmodstand. Og jamen det ender så bare med, at vi har R12. Der er koblet ved siden af R7. Hvor vi ved, at R12, det er så det samme som summen af R10 og R11, fordi de er koblet i serie. Så langt så godt. Nu skal jeg skrive R12 i stedet for R2. Og så er vi næsten færdige. Nu har vi bare to modstande tilbage, og de er koblet parallelt, sådan her. Så det kan vi igen tegne op og sige, at i stedet for den her kobling, så har vi bare én modstand, der erstatter den. Det må så blive R13.
Og om R13 skal der så gælde følgende, at R13, eller 1 over R13, fordi det er en parallelkobling, vi regner med, det er det samme som 1 over R12. Det var den ene modstand, vi havde fat i, plus 1 over R7. Der var den anden modstand heroverfra. Så langt, så godt. Så nu mangler vi egentlig bare at finde et samlet udtryk for R13. Og lad os se, hvor grimt det bliver. Det bliver nok ikke videre kønt, men lad os bare prøve af. Hvis vi starter med det udtryk, vi har her. Fordi hver eneste gang, vi har fået forsimplet vores diagram, har vi lavet et udtryk for den nye modstand som funktion af de modstande, vi har fjernet. Så R13 er så givet ved R12 og R7. Og hvis vi isolerer R13 herover, så får vi, at R13 er lige med 1 over R12 plus 1 over R7. Det hele det skal så i minus første. Så langt, så godt. Så er vi i hvert fald sluppet af med R13, eller nu står den for sig selv. Og så skal vi så hensætte de udtryk, vi kender, nemlig udtrykket for R12. Den kender vi herovre fra. Så i stedet for R12, så kan jeg så skrive R10 plus R11. Og så har vi den her størrelse. 1 over R7. Det hele i minus første. Så langt, så godt. Så mangler vi igen R10 og R11. Og se om vi kan finde dem. De var defineret herop. Så er det en kopi. Det sætter vi lige herover, så vi kan huske, hvad der er hvad. Og så kan vi ellers prøve at skrive videre. Nu kan det godt være, at det bliver en anelse gnidere. Jeg prøver at gøre det så godt som muligt. R10 kan vi finde ud fra udtrykket herop. Så det bliver noget med 1 over 8 plus 1 over R4. Det hele her i minus første. Så det var fra R10 plus. Så har vi 1 over R11. Det er sådan 1 over R3 plus 1 over R9 i minus første. For at slippe af med den her reciproke. Og alt det her. Det var så den brøk herovre, vi fik til det hernede. Og så mangler jeg bare den her 1 plus 1 over R7. Det hele i minus første. Så langt, så godt. Vi er næsten færdige. Vi har stadigvæk R8 og R9, vi ikke kender. Eller som ikke var i det oprindelige kredsløb. Så dem kopierer vi også lige ned. De stod der. Og så ellers vil jeg være færdig. Sådan der. Så forfra 1 over, og så i stedet for R8, så havde vi R1 plus R2 plus 1 over R4. Det hele i minus første plus, og så den her R3. Det er det samme som før. Så havde vi R5 og R6. Og også i minus første. Så skulle jeg have en brygstreg ind. Det går stadig nedenunder. Så langt, så godt. Og så mangler vi stadigvæk den her 1 over R7. Og det hele i minus første. Det er en lidt omstændelig beregning, men nu har vi et udtryk for, hvor stor en modstand det her samlede kredsløb har.
i forhold til de enkelte modstande, altså hvordan de er, de forskellige værdier har det. Så det er et større regnearbejde, men nu har jeg set princippet i det, og hvis jeg endelig kommer til at regne på det, så er det sandsynligvis et meget simplere kredsløb, jeg kommer til at arbejde med, end det jeg startede ud med heroppe. Men ideen er stadigvæk det samme. Man går ind og siger, okay, er der noget, der er seriekoblet? Fint nok, så kan jeg lægge de to modstande sammen og starte med en ny. Eller er der noget, der er parallelt koblet? Så kan jeg også koble de to sammen og starte med en ny. Og på den måde kan man hele tiden lave kredsløbet lidt simplere. Og har man gjort det tilpas mange gange, jamen så er man faktisk færdig med opgaven.